Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minesweeper Simulator 2. Og vi skal ikke bare spille Minesweeper Simulator 2, vi skal også lige have en lille snak. Ja, i sidste video fik vi selvfølgelig det her Hit Stalk Pit. Den er jeg blevet rigtig glad for. Men når jeg ser den her video, så er det over. Men vi skal altså over i hen til et eller andet sted, så det kan godt være, at der kommer en eller to videoer mindre ud i dag. Fordi, eller de næste par dage. To videoer eller en video ud de næste par dage. Fordi vi skal faktisk også hen til vores mormor. Så, altså mig og min storebror. Så, altså, 1700, nice, det skal vi nemlig, så der er ikke lige rigtig, ja, og jeg fik altså det der pet, fordi vi havde fået alle de her fisk her, og så fik jeg altså den her, den har jo 7000, 7000, 3000, og 500, et eller andet, jeg ikke kære til. Og så her, der kan man bare grave sig ned. Og her der var en der. Okay, han har i hvert fald gravet lidt. Han har ikke gravet mere. Åh, jeg skal holde min pickaxe. Men der miner den bare. Og nu er den altså level 20, det der pit der. Så, og husk at subscribe til min storebror. Og ja, ved ham der går, kommer der nok også ikke lige så mange videoer, som der plejer. For han skal jo med over til mormor, og vi bor så sammen. Ja, så det er hvad der sker. Nå, det er det der. Ja. Så husk at subscribe. Jeg skal også have lidt års. Men det er dem, der gør, at man får de der mønter der. Mønterne. Det er dem, man skal have. Nu fik jeg lige for mange. 0, åbenbart. Ja. Nu miner jeg det selv. Det her, det får jeg 35 for. Den får jeg 65 for. Dem her, dem får jeg 65 for. Dem får jeg det. 35 og 35. Sådan der. Hvis jeg ikke får over 200 nu. Eller et eller andet cirka der omkring. Så. Og vi putter også det her på her. Dem her på. Og dem har jeg faktisk aldrig brugt. Ja. Dem har jeg faktisk aldrig brugt. De her. Så lad os gøre det. Gør vi jo bare det. Sådan her. Miner vi bare. Nå. Så. Og nu. Nu skal vi få ret mange. Vi har også det der gange 2 på. Plus. Men nu kommer vi også til en ny blok.
Nu er det en ny blok. Nu kan den ikke blive længere. Bum. What the hell? Hell fus flusen da. Men for god... Der er også dem her. Nå ja, dem er der jo også. Men det er altså dem her, jeg svarer op til lige nu. Lige i øjeblikket. Det er dem her. Og de er altså ret gode. Og jeg ser også YouTube, ligesom I gør. Jeg er derude. I ser nok også YouTube. Så burde I så ikke at se den her video. Så det giver nok ret god mening, hvis I gør det. Og men hvad var det her nu? Nu kommer der overhovedet bro. Nå ja, det her sted. Og så går man claim 5.000 og sådan nogle ting. Det var ikke så stort. Herne, der har jeg slet ikke gjort. Vent, herne, der mangler jeg en. What? Sådan der. Nu har jeg altså 1, 2, 3, 4, 5. Og jeg mangler 4. Det er det sådan bare 1. Så 35.000. 37.500. Og det var... Ja, nu er det 40.000 cirka. Men 12.000, så kan jeg have et pet mere på. Det vil jeg faktisk gerne. Det tænker jeg faktisk, jeg gør. Det gør jeg lige. Sådan der. Nu kan vi... For altså, det kan jeg gøre. Hjælp ufattelig meget at have et, lige et ekstra pet på. For de her lost. Hvorfor er de det? Hvis vi kigger på, hvor god den er. 1.400, og den er level 20. Den her, den er 2.000, og den er... Men hvor gode er de her? Så vil jeg hellere have den her. Så den her, den skal jeg lige på. Så! Det er sådan her, mit team det er nu. Men hvor gode er de her? Nå ja, dem kan jeg ikke engang lave om. Ej, jeg har altså så mange af dem her. Og det kan jo blive... Collection. Jeg gør lige der. 85 gems. YouTube. Og månecoins, der har jeg måske. Hvad? What? Jeg har lidt månecoins. Og jeg har sådan 3 bill månecoins. Nå, det troede jeg slet ikke, jeg havde. Jeg troede, jeg havde sådan virkelig mange månecoins. Men nu gør vi det, så ved de her. Og dem skal man have 16 af. Make. Sådan der. Nå, hvis I er nyt den her video, så smid et like og abonner hernede, hvis I ikke allerede har gjort det. Og husk, at det er kun 10% der derfra, selvom vi vinder videoen, så faktisk skal subscribe. Så vi ikke i, og så skal jeg også lige huske at subscribe til min storebror, for han er selvfølgelig Niklas Mørk. Og ja, han vil selvfølgelig blive rigtig glad, hvis I gør det. Vent, kan vi lave den her om? Måske kan vi det. Jo. Det kan vi faktisk. Jeg har 5 for meget. Lad os se, hvor god det bliver. Godt pet bliver det. Altså, nu har vi 70% der. Og 36% her. Her der har vi faktisk kun 4 ud af 6. Og dem der. Nå, hvis I er nyt, hvis I så smider et like og abonnerer hernede. Hvis I ikke allerede har gjort det, husk det, at det er kun 10% der, så får jeg se om en video, så jeg skal subscribe, og hvis I skal i næste video, Hej.